Ifølge Plutark, den berømte athenske taleren Demosthenes, skulle barbere den ene siden af hovedet for at undgå fristelsen til at gå ud. Gjorde se selv for flag til at dukke op i offentligheden, før han var færdig med arbejdet sit. Logikken var enkel. Med halve hovedet skaldet ville han være for flag til at socialisere og måtte holde se indendørs og fokusere på at studere. På den tiden blev Demosthenes gjort nar og få sin svage stemme, klosete fremføring og til og med en talevanske. Men han nægtede at lade det definere ham. I stedet forpligtede han sig til at forvandle sig selv til en stor taler. For at overvinde sine fejl trængte Demosthenes obsessivt. Han øvede på taler med småsten i munden for at forbedre klarheden. Han reciterede verser, mens han løb eller råbte mod knusende bølger for at styrke stemmen sin. Han byggede til og med et lille underjordisk studierum for at isolere sig fra distraktioner. Hans disciplin gjorde ham til en af Athens mest respekterede talere. Demosthenes blev et levende bevis på, at udholdenhed kunne overvinde naturlige ulemper. Hans historie har inspireret generationer af offentlige talere. Historien husker ham ikke som manden, som stutret, men som stemmen til en by, som nægtede at tie. Du ved, rejsen med at udvikle en bedrift føles ofte som en ophoverbakke. Mye som historien om den gamle athenske taleren Demosthenes. Når tænker du kanskje, hvad har en gammel taler med min moderne virksomhed at gøre? Vældig mye faktisk. Som Demosthenes kan du stå over for udfordringer. Kanskje slitter du med at nå nye kunder, føler dig overvældet af markedsføring, eller bare prøver at bryde ud af den daglige rutinen. Mange bedriftsejere sætter fortsat fast med grundlæggende værktøj, kanskje prøver de ChatGPT lidt, men låser ikke op det enorme potentiale til kunstig intelligens for at effektivisere driften og drive vækst. Der kommer mine anbefalinger og kraften til AI ind. Akkurat som Demosthenes brugte innovative og lidt ekstreme metoder for at overvinde sine begrænsninger, kan du bruge banebrydende AI-værktøj for at automatisere kedelige opgaver, personalisere kundesamhandlinger, analysere markedstrender og lage engagerende indhold, som tiltrækker dine ideelle kunder. Vi snakker om smarte, effektive strategier, som lader dig jobbe. Smartere, ikke hardere, og frigør værdifuld tid, mens indtægten din fortsætter at øge. Min erfaring med at generere millioner af visninger for kunder handler ikke bare om smarte tricks. Det handler om at forstå, hvordan man kan udnytte teknologi og strategiske indsigter for at skabe ægte forbindelse og værdi. Og det er baseret på praktiske, let at implementere strategier, som resonerer med bedriftsejere akkurat som dig. Jeg vil snakke med dig, den dedikerede bedriftsejeren, om noget, som virkelig kan forvandle og udnytte teknologi for at øge indtægtene dine uden og lægge til mere arbejde. Jeg snakker ikke bare teori her. Bare denne måneden har jeg hjulpet kundene mine med at opnå utrolige 13,2 millioner visninger på tværs af ulike sociale mediekanaler. Tænk på, hvad den typen rækkevidde kan gøre for din virksomhed. Og det bedste, jeg er her for at vise dig, hvordan du kan gøre det gratis, hjælpe dig med at tiltrække flere potentielle kunder og til slut få ind mere penge i lomma di. Så klik på abonner og følg, så vil du få en varsling, når jeg publicerer disse gratis kurserne. Så, hvis du er klar til at gå ud over det grundlæggende og virkelig transformere virksomheden din, ved at omfavne kraften i AI og mine velprøvede strategier, er dette noget for dig. Lad ikke virksomheden din blive defineret af dagens udfordringer. I stedet forpligt dig til en fremtid, hvor teknologi styrker væksten din, akkurat som Demosthenes forpligtede se til sin mestring. Hvis du fandt denne video nyttig og inspirerende, gør mig en stor tjeneste. Lagre denne videoen. Slik, at du kan gå tilbage til disse indsigtene, og vigtigst af alt, del den med en anden grønnerske, som kanskje føler sig fastlåst, eller akkurat har begyndt at udforske kraften i AI ud over grundlæggende værktøj. Lad os hjælpe flere bedriftsejere og blomstre. For flere værdifulde indsigter, praktiske tips, og for at følge min rejse, husk at tjekke ud hashtagene DavidUtopian, DavidUtopia News og som DavidUFacts. Lad os bygge en mere velstående fremtid for din virksomhed sammen.